Jeg skal bevise, at ligningen for a, hældningskoefficienten, er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det vil jeg gøre ved hjælp af de to trekanter, jeg har tegnet her, som er ligedannet. Vi har a, b, c, og vi har a, e, d. Tilvæksten i x-aksens retning kaldes for delta x, som er det stykke, vi ser her. Og tilvæksten i y-aksens retning kaldes for delta y, som er det stykke, vi ser her. Og ved hjælp af forstørrelsesfaktor kan jeg bevise den her ligning for hældningskoefficienten. For at gøre det, skal jeg dividere det stykke her, som er hældningskoefficienten a, med delta y, som er det stykke, vi ser her. Og det er så også det, som vi så bliver lig, hvis vi siger 1, som er det stykke, vi tager her, divideret med delta x, som er det stykke, vi ser her. Så det vil sige a divideret med delta y er lige med 1 divideret med delta x. Det er så også det samme som at sige, a er lige med delta y divideret med delta x. Og tilvæksten for delta y og delta x kan udtrykkes ved nogle koordinater. Vi kan se her delta y, som er her. Det stykke her, der har vi y2 herude og y1 her. Og delta x, der har vi x2 her og x1 her. Så det vil altså komme til at hedde, hvis vi har y er lige med delta y er lige med y2 minus y1 og delta x er så lige med x2 minus x1. Ja, og hvis vi indsætter dem, så får vi så det her fra før, hvor vi sagde a er lige med delta y divideret med delta x, som så er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, som så er den samme som den ligning her.